For næste valg, det er et skæbnevalg. Dem, der vinder, bestemmer, og står det til os i Radikale Venstre, så skal vi have reformer, der sikrer Danmarks fremtid. Og i det kommende valg, synes jeg, at vi har den største chance i 10 år til at sætte Danmark på ret kurs. Vi får ikke de nødvendige forandringer, hvis ikke vi handler nu. Vi har chancen for at gøre en forskel, og vi har også pligt til det. Hvis ikke du involverer dig i dag, så har du ikke ret til at brokke dig i morgen. Og det er derfor, jeg står her. VKO har jo været bange for at tabe magten, og derfor har de undladt rettidige reformer. SSF kan på den anden side godt se alvoren, men er til gengæld så bange for ikke at få magten, at de ikke tør fremføre de nødvendige forslag. Og i stedet prøver begge sider at bestikke vælgerne med velfærd, og ikke prioritere til dem, der virkelig har brug for den. Og det er vi nødt til at stoppe. Det skal I hjælpe med. Vi er nødt til at genfinde det europæiske udsyn. Vi kan ikke bare lukke os omkring os selv, når vi skal håndtere økonomisk krise, indvandring, klima, miljø, sikkerhed. Vi er en del af en globaliseret verden. Vi skal leve op til EU's regler. Vi skal deltage aktivt, når de bliver til. Og det er at lyve for danskerne, hvis politikerne ikke får dem til at forholde sig til, at verden kommer til os. Vi skal kunne håndtere nye opfindelser, nye metoder, nye kulturer. Vi skal leve af at kunne håndtere det. Og derfor fører jeg politik og valgkamp ud fra 4 enkle principper. Udvikling er godt. Vi skal hele tiden blive bedre. Og det behøver bestemt ikke være kedeligt. Det er Tesla her et glimrende eksempel på. Prioritering er nødvendigt. Vi kan ikke få det hele. Vi må vælge. Og så skal vi vælge fremtiden. Uddannelse, forskning, de børn og unge, der skal skabe fremtidens Danmark, må ikke komme til sidst. Og sandheden skal frem. Vi skal fortælle, at globalisering og forandring er kommet for at blive, at krisen fortsætter, hvis ikke vi gør noget, at alle skal bidrage. At du skal være med til at lave forandringer, også selvom det koster noget for dig. Og så skal vi have ambition på alle niveauer, i hele samfundet og af hver enkelt menneske, og vi gerne kræve, at man gør det lige lidt bedre i morgen end i dag.